Mæk, du er også rimelig tilfreds? Jamen, jeg synes begge to er smukke, altså. Det er godt træk, det med rødbeder. Det ser utrolig kønt ud som pynt af ting. Det synes jeg. Det smager skærmt godt. Din kålmos har også givet en god... Ja, kålmos. Lad os få anmelderne lidt tættere på her. Mikkel, kom du også ind her, og Dorte, kom du bare lidt tættere på. Skal jeg binde for øjnene her? Så får jeg selv lov til at påmontere det. Det lyder dejligt. Ja. Allerede nu? Ja. Nå, Mæk, du. Jeg har lige set et fjernsynsprogram, og du var helt vild med at kysse og sådan noget. Kunne du bare lidt væk? Der, ja. Ja. Mikkel, skal vi starte med dig? Lad os gøre det. Lad os få det overstået. Ja. Overstået. Når jeg sparker dig hårdt i ryggen, så er det min, du smager. Det er i orden. Ja. Jeg tager lige lidt her af det hele. Så. Har du selv prøvet nogensinde at have bind for øjnene på fjernsynet egentlig? Nej, det tror jeg egentlig ikke. Nej. Værsgo åben. Ja, tak. Jeg vil ikke spise hele hånden. Ja. Ej, du er nødt til der er en serviet her, hvis der er noget, ikke? Sådan her. Sådan. Er du klar, Dorte? Ja. Godt. Du siger bare til. Skal jeg åbne nu? Nej, bare lidt tættere sammen. Hvor sker der? Så. Nå, men jeg kunne godt se, at hun kunne lide lyshåret fyre. Helst med kort stridthår. Jeg synes nærmest, du fornærmer Mikkel i øjeblikket, med ikke at holde. Nej, der er ikke noget vej med Mikkel, sådan set. Nej. Dorte, du får lige sådan en lille serviet. Kom bare lidt tættere på. Der skal ikke noget. Nej, jeg skal ikke åbne endnu. Nej. Jeg har ikke fået tungen helt ud endnu. Der kommer. Jeg prøver det i masse, hvor jeg ryster nu. Det er meget svært. Begærlig mund, hun har. Du får lige en skefuld her. Han fyrer med i arbejdstid. Hvordan havde du det med det, Mæk? Nå, men jeg har set Mæk, han optræder også på Starfilm. Ja. Nå. Ja, der kommer lyde over for Dorte, så hun er i leve endnu. Mikkel? Jeg står lige stadig for døren den første musling. Men, Ja, var det så slemt? Nej. Skal jeg spare lidt på muslingen her? Nej, det er okay. Ja. Ej, jeg tror, det er på muslingen rettens sande kvalitet bliver afgjort, så der skal en. Har I snydt med jeres muslinger derovre, eller? Ja, vi har ikke kogt dem. Det er rigtig sushi. Mikkel, er du klar? Værsgo. Så kommer der en lille portion der. Vi har ikke kogt dem. Han har siddet og billeder og siddet længe for døren. Men hans dømmekraft er svækket, må du vide. Ja. Dorte, er du også frisk på en? Ja, jeg er fuldstændig klar. Jeg tager hagesmængden på her. Ja, det er godt. Jeg skal nok forsøge at styre mig lidt her. Du var altså meget stor egentlig før. Ja, sagde hun også i går. Sådan der. Vær sådan artig. Ja. Må vi godt tage med igen nu? Eller? Ja, det må I godt. Må I godt tage binden af. Du så ellers noget bedre ud med det der. Ja, det gjorde du egentlig også, da han på. Skynd dig gøre det, inden der sker mere, inden der sker videre. Ja. Det var en lille rødbede. Der var ben i min rødbede. Nå. Det plejer at være fisk i det. Nå. Du har allerede taget et skridt bagud, Mikkel. Ja, jeg står lige og vurderer. Inden du... Der er ingen tvivl. Nej, heller ikke hos mig. Nå. Mikkel, hvad siger du? Jeg synes, ret nummer 2 er den bedste. Ja. Det var den ubetingede. Ret nummer 2? Ja. Mækpæk har vundet! Er det rigtigt? Hold da også. Ja, hvad gik galt? Helt næste gang. Ja, prøv lige at se dem. De hoverer for åben skærm. Tillykke. Ja, tak. Tillykke med manden. Ja. Og tillykke for lån af din kone. En lille kone Ja, her. det må jeg nok sige. Det var ikke meget for det. Nej, ja, tak skal du have. Ja, jeg får vel et lille spark i forklæde over ansigtet. Ja. Over i køkkenet. Og også til dig, Mæk. Ja, tak. Et forklæde. Det ifører vi os så. Så vil vi da straks. Ja, og en flaske champagne, så der er lidt til nytårsaften. Det har du gjort godt, det der. Ja. Til de herrer, tillykke med andenpladsen. Ja, tusind tak skal I have. Tak skal I have. Det eneste, I ikke får, det er... Pigernes kolonijsforførelse, det lyder ikke kedeligt. Nej, det lyder nemlig ikke så kedeligt. Optaget oppe i Lykken. Ja, det kan jeg se på badehuset. Jeg kommer derop fra morgen. Ja. En flaske champagne, Mikkel. Jeg synes, du skal have lov at bære den hjem der, ikke? Tak skal du have. Der var slet ingen tvivl. Det kunne du godt have forskånet mig for. Det var fordi, sidst jeg var med det der hit med sangen, der brallede jeg bare derud, og så tabte jeg, ikke? Nå, okay, nok, det er det. det. Bare min mund, så vinder jeg. Sådan er det. Koncentrerer han sig om. Jeg bliver meget stillet. Du kan også godt lide at kysse i den udsendelse, er det ikke rigtigt? Jeg ved ikke, kysser jeg nogen andre end Morten Rehm og Emilie og Susi og Leo. Nej, det var ikke andre end dem, nej. Vil du også love os, du kommer til at vinde for mere stilhed i din musiske karriere med? Ja, og skåle nytåret ind. Tak. Ja, thank you. det er snarligt. Tak skal I have.
I skal være velkommen til selv at komme ind Godt nytår. og smage lidt på retten. Kokkerne, hvis vi lige skal Ja, smage på det jamen, også. meget Det er gerne også smage ikke så mens vi skåler i champagne og nyder de sidste rester af torsken, som for øvrigt gerne skulle inspirere til nytårsmenuen derhjemme, ønsker vi jer alle sammen et rigtig godt nytår og forhåbentlig gensyn i året, der kommer. Tak for i aften. Vi drak for meget selv. Det var simpelthen det, der var galt.